Så har jeg sommer fået besøg her i studiet af Holm og Co., eller Kim og Pia, som de retteligt hedder. Primært fordi, at vi skal jo snakke om en ny CD, eller et nyt album, jeg er på vej med i øjeblikket, der hedder Så kører det. Den 4. november er det sat til at blive udgivet, og det er en blanding af helt nye numre, og det er et par numre, der også, de er ikke nye, men der ikke har været udgivet før, og så nogle af de her singler, der er kommet sådan de seneste halve års tid, vil jeg tro. Ja. Prøv lige at fortælle os lidt mere om det, Kim. Jamen altså, det er et album, som indeholder 11 sange, og de 7, de er helt nye. Så er der 2, som aldrig har været udgivet på CD, som er med, og så er der 2, som er blevet finpudset, som også er med. Men 7 helt nye sange, som ikke har set dagens lys endnu. Det vil sige, et par stykker af dem har det, for de har været offentliggjort hen over sommeren. Men der er 4 sange, som ikke har været udgivet endnu, som er på pladen, som er blandt de nye, så de kommer her den 4. november. Fantastisk. Det glæder vi os rigtig meget til, at det bliver den 4. november så, at vi kan få fingrene i det her nye album. Men 2 af sangene fra det her helt sprit nye album, dem har jeg fået fat i direkte fra jeres studie. Det første nummer, vi skal høre i dag, det hedder Et lille sted på landet, var det sådan, det hedder? Ja, jeg synes nok, det er rigtigt. Ret. Og der kunne jeg godt tænke mig at spørge, nu tager jeg dig, Pia, nu har Kim snakket rigtig her lidt på det. Jeg ved jo, at I her for nylig, men inden for det seneste års tid, er flyttet væk fra en lejlighed i det centrale København, og så faktisk ud på landet ved Køge, faktisk, sådan lidt væk fra Køge, faktisk, vil jeg sige, deromkring, ikke? Ja, vi behøver ikke at sige byens navn, men det er lidt uden for Køge. Så kommer der den her sang her, Et lille sted på landet. Er den direkte inspireret af jeres tilflytning til landet selv? Det er det, ja. Det er det? Vi fik ideen, fordi vi er flyttet på landet og ud til dyrene og marker, og vi har en dejlig have, hvor vi kan grille, og så vi fik inspiration fra det her sted, hvor vi er flyttet hen. Og I kan godt lide at bo på landet? Vi elsker det. Ja. Vi nyder det. Skulle vi ikke starte med lige at høre denne her, Et lille sted på landet, og så snakker vi videre bagefter? Jo, det gør vi. Sommer og grillkul i haven, det føles bare helt rigtigt i maven. Når vi sidder på græsset og ser alting gror, så har vi det dejligt lige her, hvor vi bor. Her kan man slippe sine tanker og fri, nyde vin og mad med hende man kan lide. Sommer i Danmark er lige noget for mig, og den er helt sikkert også noget for dig. Der er smukke grønne marker, fuglefløjt og meget andet, når vi sidder på terrassen ved vor lille hus på landet. Grillen den er altid tændt, og vi råber skål i skibet. Det er ikke det værste, der er hændt. Her er der ro til at nyde livet. Man ser fuglene hoppe på træernes grene. Ja, her er man nemlig aldrig alene. Hvad kan være bedre end at høre dem kvædre, mens livet på landet helt stille går videre. Det er noget af det, der giver livet værdi, når man nyder det hele med en man kan lide. Så det er bare så herligt og skønt, og udsigten flot, og håbet er grønt. Der er smukke grønne marker, fuglefløjt og meget andet, når vi sidder på terrassen ved vor lille hus på landet. Grillen den er altid tændt, og vi råber skål i skibet. Det er ikke det værste, der er hændt. Her er der ro til at nyde livet. Her kan man mødes med sine venner og nyde lidt mad med dem, som man kender. Her er der stille, og her er der ro, og man kan nemt tage en lur 2:00 på vor lille skønne sted på landet. Løber drømmene ikke ud i sandet. Her er der plads til de store tanker, hvis kærlighed blomstrer og hjerterne banker. Der er smukke grønne marker, fuglefløjt og meget andet, når vi
men nyde livet. Du har netop sandsynligvis for første gang hørt Et lille sted på landet, som er et af de nye numre, der kommer på den nye CD eller nye album fra Holm & K. Og det her, det er et af de numre, som ikke har været udgivet før. Og Kim, prøv lige at fortælle os lidt om, for det første måske, hvad det er for nogle numre, som er udgivet allerede nu som singler, som også er med på albumet, og så kan vi lige snakke lidt om de helt nye bagefter. Ja, altså, der er 11 numre på albummet, og tidligt på året, der udgav vi en sang, som hedder Kom med i bad, som også er med. Og så har vi udgivet en sang, som hedder Sammen om kulturen, som handler om kulturnatten i Sønderborg. Så kommer der også en sang, som handler om den håbløse trafik, der er i storbyerne i København, hvor jeg dagligt holder i kø for at komme igen fra den ene ende til den anden. Så nu skal vi vise, hvordan jyde kører bil. Nu skal vi lære de her københavner noget. Og det kommer en sang ud af, som kommer til at hedde Så kører det, ja, som er tildelt på CD'en også, ja. Men altså, I har flyttet på landet, som vi snakkede om tidligere, ja. Men du er stadig nødt til at komme ind i byen, for der er din arbejdsplads. Det er rigtigt, jeg arbejder inde i kanten af København, så jeg er nødt til at tage motorvejen ind gennem byen dagligt. Så den har givet inspiration til et nummer, hvordan det er at holde i kø der for lidt for lang tid lige nu, og en lidt for varm bil. Men så har vi også en ny sang med, som hedder Klampenborg Station. En lille romantisk ting, som handler om det unge par, som tager toget ud til Klampenborg Station for at gå på romantisk opdagelse på bakken med madkurv. Og det kan man næsten se for sig. Vi kan godt lide at være romantiske i vores familie. Og I kan også godt lide at komme på bakken. I kan også lide at komme på bakken, ja. Dem, som ikke har været udgivet på CD før, det er de der sange, som hedder Kom nu med og Ud i det blå. Dem har vi taget med her også for første gang, fordi at vi har mange, som gerne vil have sange på CD, som ikke streamer deres sange, så vi nu så synes ikke, de skal men dem, du lige nævner, det er nogen, som man kan, eller har kunnet hele tiden også kunnet streame, men de har bare ikke været ude på CD. Ja, de to har ikke været ude. Nej, okay. Det er rigtigt. Så synes jeg faktisk, at vi skal snakke om den der sang, der hedder Lille Anne-Marie, fordi det er jo faktisk den, der er planen, at vi skal spille lige her om lidt i hvert fald. Ja. Prøv at fortælle, hvad den handler om. Ja, men den handler jo om, at man er blevet ældre og en gang imellem rydder op, og en gang imellem kommer på loftet og måske finder man en kasse med gamle billeder fra sine unge dage. En kasse med billeder af sine ungdomskærester. Det handler den her sang om, at man finder de her billeder af sin ungdomskæreste og mindes, hvordan det var for 20, 30, 40 år siden måske, da man var sammen med lille Anne-Marie. Så det er sådan en lille nostalgisk ting om gammel kærlighed og om at mindes tilbage til den gang, man var sammen med en dejlig dame der. Og det er jo så heldigt, at det er lige præcis at det er andet nummer af dem, jeg har fået fra jeres studie, som vi kan spille her i dag. Ja, det er og jeg synes, at vi tager lige og runder snakken af bagefter, men jeg synes, vi skal høre den her det gør vi. Lille Anne-Marie fra Holm & K. På loftet i en kasse fyldt med gamle fotografier lå et album gemt med minder fra de glade unge årtier. Billeder fra en tid, der nu for længst er helt forbi. Og på et par af dem var der en pige, jeg engang kunne lide. Når man sidder der med dem og tænker lidt tilbage, kan man ikke lade være at mindes unge dage. Tiden den står stille på et gammelt fotografi. Men smilet er der stadigvæk hos lille Anne-Marie. Billeder gemmer ofte på en lille hemmelighed om en særlig tid, man ønskede ville vare ved. Kærlighed var noget særligt i netop det årti, og det eneste minde jeg har om lille Anne-Marie. Vi mødtes første gang lige bag ved gårdens cykelskur, og hver gang du kom gående, så stod jeg der på lur. Fra det øjeblik var hun ikke bare min allerbedste ven, da vi fulgtes ad hver eneste dag, hvor vi så gik hen. Det var virkelig nogle sjove, glade ungdomsdage, og en dejlig tid, jeg ønsker at kunne få tilbage. Tiden den står stille på et gammelt fotografi, men smilet er der stadigvæk hos lille Anne-Marie. Billeder gemmer ofte på en lille hemmelighed om en særlig tid, man ønskede ville vare ved.
var noget særligt i netop det årti. Og det eneste minde jeg har om lille Anne-Marie. Men årene de gik en dag, da skiltes vores vej. Siden har jeg ofte gået rundt og tænkt på lille dig. Gammel kærlighed, den ruster aldrig, som man siger. Og du er hende, som jeg husker bedst blandt mine piger. Men billederne, dem har jeg stadig, vil jeg lige sige. Alle dem fra dengang sammen med lille Anne-Marie. Tiden den står stille på et gammelt fotografi. Men smilet er der stadigvæk hos lille Anne-Marie. Billeder gemmer ofte på en lille hemmelighed om en særlig tid man ønskede ville vare ved. Kærlighed var noget særligt i netop det årti. Og det eneste minde jeg har om lille Anne-Marie. Lille Anne-Marie, og der skal en bindestreg mellem Anne og Marie, og det er ikke Marie med E til sidst, det er Marie. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er nemlig blevet instrueret i her, inden vi gik i gang. Kim, det var 2 numre fra jeres helt sprit nye album, der kommer den 4. november i handlen og på streamingtjenesterne. Handlen siger jeg nu her, for den kommer på fysisk CD. Det gør den, ja. I laver ikke vinyler, så vidt jeg husker. I laver kun CD'er, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Og hvis man skal købe den, så kommer det ikke ned i det lokale brug, så køber den, eller så er der noget, man skal igennem jer, ikke? Ja, så kommer det ind og skriver til os, enten på vores mailadresse kimholmerco@gmail.com, eller finder os på Facebook og kontakter os den vej igennem, så laver vi en handel den vej igennem. Perfekt. Og og må ikke, det er nogle nye numre, der kommer til at blive spillet på DK4 og på de forskellige danstoplister og sådan nogle ting, og så også. Der plejer I jo at være flittige gæster. Det håber vi. Altså, nu ved vi jo for eksempel, at Skal vi mødes, som er med på pladen, den ligger den på 8 musiklister i Danmark. Og den kommer også på DK4 lige nu, der er aktuelt lige nu. Så den bliver spillet meget, det ved vi i hvert fald. Så den er også på pladen, ja. Man kan næsten ikke... Jeg har ikke mødt nogen endnu i hvert fald, der siger, Holm og Co., hvem er det? Altså, folk, de ved da, hvem I er, netop fordi I bliver spillet både på tv. Altså, hurra for DK4 der, fordi de er jo med til at gøre rigtig meget for den her genre af musik, kan man sige. Men også på de forskellige radiostationer, der har hitlister og sådan nogle ting. Så der bliver I spillet en hel del. Det er rigtigt. Og det er jo dejligt. Ja, helt sikkert. Det er altid rart at få sin musik ud, jo. Ja, lige præcis. Det er jo ligesom formålet med det, jo. Ja. Men jeg ønsker jer i hvert fald alt muligt held og lykke med det her kommende album, der kommer den 4. november 2024. Kim og Pia, rigtig mange gange tak, fordi I gad at kigge forbi. Tak for det. Tak. Tak.